Så var der en i den sidste. Nu kan I ikke se noget. Det her, det var den sidste, jeg ville lægge ind i, fordi det er sgu imponerende, der er nogen, der... Her sætter man sig ned og siger, vi skal undersøge servicepakker, hvordan servicepakker skal sælges på business-to-business markeder. Så går man ud, og så interviewer man 453, men for at kunne interviewe, og det skal være industrielle indkøbere, og de har 5 års erfaring, og man gør det ved hjælp af telefoninterview. Og for at få 453 interview, hvor du har været igennem et langt interview, så skal du altså ud og kontakte over 2.000. Og for at du har fundet de rigtige 2.000 med minimum 5 års erfaring, så har du været ude at tale med 10.000. Så det her, det er heavy stuff, rent forskningsmæssigt, eller metodemæssigt. Fordi du simpelthen du kan bygge noget op, du kan arbejde med. Og du går ind og siger, jamen og du bliver nødt til at være rigtig præcis på at sige, hvad er det, jeg spørger om i den her sammenhæng, fordi og de sætter så nogle hypoteser op. Og så laver de et spørgeskema, som du kan gennemgå på telefon, hvor et telefonspørgeskema, men rimelig, hvor de først spørger om nogle varianter, så spørger de om nogle pakker, og så spørger de om kombination af forskellige pakker. Men det er, og så behandler de dataen statistisk bagefter. Og det er sådan et spørgeskema, der reagerer på, hvad der er svaret. Men de har så 5 hypoteser. Og så kommer de tilbage og siger, industrielle indkøbere foretrækker opdelte frem for samlede servicepakker og udtrykker højere vilje for at betale fra opdelte servicetilbud. Altså jeg kan ikke lade være med at tænke på de her drengene der her i Vestas her længere hen ad gaden, som i løbet af 5 år kom til at tjene 1 milliard på bundlinjen på service. Altså de gik fra ikke at have noget som helst service, og så begyndte de her vindmøller, så skulle også serviceres mere, fordi de blev ældre, men alligevel, de flyttede forretningen til, at jeg tror det er 2 milliarders omsætning, og 1 milliard af omsætning, og 1 milliards bundlinjeværdi af Vestas' serviceforretning. Og så kan det være ret vigtigt, hvordan jeg sidder så over for elindkøbere og elfolk, og hvad er deres, eller nogle af de her operators af sådan nogle vindmølleparker. Og så kan det jo betyde, skal jeg nu lave en servicepakke, hvor jeg bare siger, du får det hele. En servicepakke, der hedder den fulde servicepakke, der skal dele tilbuddet op. Og så kan sådan en analyse jo sige, okay, jeg bliver nødt til at skal lave noget, han skal have mulighed for at klikke af og vælge. Fordi de vil hellere betale, højere vilje til at betale fra opdelte servicetilbud. Og så kommer viljen til at betale for services opdelt aftager med virksomhedsstørrelse. Så igen, så sådan en Vestas butik, jamen jeg har de små operatører, de skal have opdelte, men når jeg kommer ned, eller når jeg skal sælge til Eon eller nogle meget, meget store virksomheder, så skal jeg i højere grad pakke det. Så skal jeg gøre det, pakke det mere, end hvis jeg gør det til en mindre virksomhed. Købermagt øger de industrielle indkøbers vilje til at betale for separate serviceydelser. Sådan forstået, at det man kunne have hvis der er nogen, der har meget, hvor de har meget stor magt i indkøbet, øger det så viljen til at betale for serviceydelser? Nej, det gør det ikke. Det er faktisk det modsatte, at de køber. Hvis de har købermagt, meget høj købermagt, de har få at vælge mellem, og de er dominerende på markedet, så øger det ikke deres vilje til at betale. Det er måske meget logisk, men den er der i hvert fald. Viljen til at betale for separate serviceydelser aftager med indkøbers erfaring. Okay, så nu har
jeg har opdelt mine store og små indkøbere af service til vindmøller, og så skal jeg altså også vide, at jo mere erfaring indkøber har, jo mere vil viljen til at betale for separate serviceydelser aftager. Den erfarne indkøber, han vil hellere have det bundlet. Og så den sidste, nej, det vil han ikke have det bundlet. Viljen til at betale for separate serviceydelser aftager med nøgleproduktets relativt højere pris. Hvordan skal den så tages? Hvis jeg har meget store, og den bliver så afvist. Det viser sig så, at hvis produktet er dyrt, så vil folk godt betale for separate serviceydelser. Så der er altså noget viden i, at hvordan skal en virksomhed som Vestas henvende sig? Skal vi have mange serviceydelser? Skal vi have få serviceydelser? Og hvordan skal de være bygget op? Hvor mange af jer kan bruge det? Jamen det ved jeg ikke, men altså... Jeg vil hævde, at det at forstå, altså sådan en analyse som den her, den åbner noget, som vi ikke umiddelbart har vidst tidligere. Og service begynder jo at blive meget vigtigt for virksomhederne. Men der sidder også nogen, der køber ind her. At sådan vi ser på verden, at opdelte servicetilbud generelt er bedre. Hvis der kommer en, der vil servicere hele anlægget for én pris, så er det i modsætning til en, der har delt op i pakker. Har vi noget på det? Nå. Jeg synes, det er lidt en forskel på, hvor du er henne. Altså hvis nu, at hvis det er et ventilationsanlæg ude ved f.eks. en McDonald's ventilation, ja, så vil de bare gerne have den bondet et år gang, fordi så vi ser i det her. Men hvis det er en forlystelsespark som Tivoli eller Frihed, så vil de gerne have delt op, fordi de har så mange forskellige ting. Okay. Så det er mere deres strukturen på deres anlæg, end det er... Okay. Hvordan gør vi nede på... Hvis vi er villige til at betale for den opdeling, den aftager en størrelse. Afskyld lidt forkert, det er omvendt. Ja. Men det kan også godt bare blive, at altså hvis nu det var et stort anlæg, altså et anlæg, så vil du nok også måske betale for det, men hvis det er mange små, altså det er større som den der gør det, så bliver det noget andet. Så er det mange bliver forskellige ydelser, de skal have, så er det måske bedre på det. Ja. De oplever fuldstændig modsat. Det står der jo. Er det rigtigt? Fuldstændig. Det er også det, jeg tænker for. Det er det, alle store virksomheder, vi kommer på den for, så de har det fuldstændig modsat. Det skal være delt op, og det skal være en samlet pulje. Det skal være en samlet pulje? Ja. Okay. Det er også det, der står. Nej, jeg synes, der står, at service opdelt aftager. Hvis det virkelig så det står lidt modsat. Så står der også, at jo større virksomheden er. Jo større virksomheden er, jo mere vil den køre pakken. Det er vel det rigtige her? Ja, det er rigtigt, ja. Nej, så passer forskning. Ja, yes. Okay, ja. Okay. Yes. Men jeg kan bare ikke se det logiske i det. Det er så det næste. Eller jeg kan ikke se, jeg vil da netop tro, den der indkøber på Danfoss, hvad er hans motiv der? Jamen det er, at han går fra en viden omkring, hvad ydelsen koster. Ja. Så han kan lave budget efter. Så ikke vide det. Ja. Nå, det er det. Ja, han skal have det budget. Selvfølgelig. Det er det, der sker. Til at antallet af leverandører. Ja, og han ved jo, hvad han ved næste år, hvad det koster igen næste år. Ja. Forhold til hvis det er en... Ja. Det er også det der med at håndtere, altså jeg tror, det er blevet meget moderne, det der med at have one point contract og en leverandør og en enkeltsving. Ja. Godt. Hvad har vi så været igennem
af spændende ting i det samlede pris. Jeg vil stadigvæk vise den her frem igen og igen. Vi snakkede noget om value pricing. Vi har haft 4 forskellige prissætningsmetoder, 6 forskellige prisjusteringsmetoder, og dem skrev vi ind i mappen. Så har vi snakket om prisanalyse, hvor vi var ude og spørge hinanden, og kom med den her Westendorf-analyse. Og viden om, hvor der er kendt irrationalitet, og så vigtige resultater omkring prissætning, både på prissætning services. Så det vil jeg godt lige have. Vi skal lige have en opsamling i vores log. Er der noget vi kan hvad kan vi trække ud af det her? Så tilbage i loggen og få skrevet noget. Det var lige notat lidt. Ja, men det skal jeg nok. Det skal jeg godt. Nu, det må være nede på dag 4, ikke? Prisanalyse af er det ikke tilbage til ham der vores ven her? Jo. Altså de der spørgsmål. Ja. Er du enig i det så? Ja. Jamen det er det. Det er godt. Det er ham, der vist vandt Westendorf. Skal jeg skrive det? Ja. Præcis. Så kan bare skrive den der prisjusteringsmetode. Ja. Så den der vi skal finde i de der sager. Ja. Jo, det må det være. Jo, det er der sjovt. Og nok min pris. Ja. Så var det og så den tror jeg måske krav krav den lyset den ikke var det Jo. Hej, skal du? Jo, ikke klar, om du har skrevet det. Det var... Jeg ved ikke, om du er en ny mail over West. Du må bruge det lige. Ja, det går. Nej. Problemet er, at der har været sådan lidt fluffy med det. Når man tænker sådan, okay, der er også sådan
undskyld. Det der prisætningsspil, der var vel også den der Timanto-Grid. Den som jeg hører til det er også en i den skal vel også Ja, den skal lige ind. Så skal vi virkelig sætte mange. Så skal det ikke så skal det være lidt, så skulle det være helt til vores komponenter. Så skal det være sådan noget. Altså, det er meget tåligt. Sikkert. Så er det fuldstændig forskellige mange år siden. Ja, så skal vi gå ind og købe. Det skal være noget, man køber. jeg har det er jo så kræve, men det er jo så forkert langt til det ligger bare forkert. Nej, altså det er ikke meningen, at jeg bare kigger helt til. Jeg kan godt lide, at jeg selv dør, ikke? Så får du lidt videre. Skriv de der marker op, takket på. Jo, det ja. Så er det i der rabatter. Så det er sjovt med rejse og rabatter og alt sådan noget, hvis du køber fra alle nogle der, så jeg skal have noget, og så får du det til ja, det ved jeg Er vi herhenne? Har vi skrevet noget, eller er vi bare... Okay. Hvordan skal vi lave de andre? Pris. Ja, det er sådan lige overført. Det er jo blandt andet. Så kan der være på. Okay, den går ned under prisjusteringsmetoder. Jo. Det der, jeg tror, det vil du gerne have ned på vesten. Ja. Skal vi heroppe eller et sted? DG Snap DR2 team. SA
Super. Endnu sværere. Men vi var der faktisk den dag, den der fisk. Så var det på Hvad skete der? Så blev det rigtig godt. Men nu der fisk. Du var i Altså, det tror jeg, at man kan sige det bedre. Men det er bare... det var det, synes jeg også, den her i... Det er ikke det samme. Nej. Jo, Okay, vi tager 10 minutters pause nu, så starter vi igen 10 minutter over. Jamen, det er fordi, vi sad og udfyldte det der prissæt, der sidste der. Jeg tror faktisk, at det mærker jeg også, at når vi arbejder med det, også med ja, det er vurderingsmetode. ja, det er fordi, der var de der mark op og target metoder. Jeg tror lige, vi skal nævne dem derinde. Jeg tror lige, vi skal nævne dem derinde. Jeg tror bare, vi kan tage det her papir. Ellers skal vi bare lave et link om til den her. Ja, præcis. Men skulle jeg ikke lige skrive de der 4 udlinjer? Vi gør det. Og så kig prissætningen. Det gør jeg lige. Det var lige 3 for os. Gør det. Det koster ham måske 8.000. Det kan han tage det også med til for at forestille. Jeg må lige tage Jeg tror, på helt ydelser er det. Ja, på ydelser tror jeg, det er egentlig relevant. Han blev haft den på selve produkt. Det er fuldstændig det er bare det er også meget defineret.
kommer til anlæg og se det. Og til standardanlæg. Ja. Der skal ske og sætte til en ny der var alt det skal være det så. Det synes jeg. Ja, det må være. Ja. Det er ikke som man gjorde. Dem har jeg lige tastet ind, men Jamen er det ikke bare de samme, ja? Eller hvad? Det er jeg om det. Så bare lige Så ikke hvorfor den er blå, den der den der voksen med kontant. ja, sådan Den blå. vel 2 dage, vi kan få en dag hver. Det er nok det bedste. du har sendt det der link der, ikke? Ja. Jeg ved om det gør det. Klik bare der. Så kan man se det. Ja, det er jo nu, vi har så
vej eller sådan noget. Ja, det er perfekt. Jeg prøver noget rigtig langt i ja, det er det. Nu er jeg bare rigtig. Det er også meget godt. Nej. Kaster det ud. Se det her. Så går fanden over i luften. Altså, jeg har faktisk lavet et udkast til den her. Hold nu, hold nu. Jeg skal nogle fint. Jeg tager det som hedder opgave 1. De dag 4 har faktisk taget med. Og så tager jeg nogle prisning på udviklingen. Så tager jeg nogle andre. Vi kommer op. Så er det ud. Det er jo lige meget andet. Det skal du have for noget. Ja, det er det, der er vigtigst. Det er bare, man selv synes, man er på ud af det. De der karaktererne, jeg skal da i hvert fald ikke bruge min karakter til en spil, kan man sige, men det er det mere, hvad man synes selv, man er på ud af det. Hvis man begynder at skrive der, så begynder man at tage en pande skrevet til musik. Er det en endelig opgave? Nej. Det er jo et eller andet arbejde ude fra, kan man sige. Vi har da vel igennem det. Det er meget arbejde. Du må savne lidt på fabrikken, og det gør Det gør de sgu ikke. Kontordammen, så er det ikke så bedst. Så er det nogle af de egne. Nej, det er sgu ikke. Jamen, det er simpelthen spids. Jeg er nødt til at bruge de der dage, og nogen kunne hjælpe mig, det kunne hun godt. Så kan jeg få de dage til at arbejde med, og så skulle jeg have lige spørgsmål. Og så sagde han, hvad skal du ind til det der tæft? Det bliver sådan en marketingopgave. Nå, jeg troede, det var noget, der filmer dig der tæft. Det er det også. Det er det sgu nok. Det er filmet, der tager ud af det her, så det er der filmer til. Nu kommer den. Igen. Hvad kommer ud på den der? Jeg skal lige skulle godt til det. Den er fuldtid den der. Nej, det er fordi vores egen... Det er den eneste, der har sekretæren. Det er meget vigtigt i sit liv. Jeg har i princippet ikke noget af aviserne.